24 timers Le Mans. Det er et af de mest berømte løb. Løbet er så langt, så hårdt og så krævende. Det er et fascinerende raceløb. Vi giver ikke op på noget tidspunkt. Okay, Tom. Bum, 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 der kommer bilerne forbi. Man får én chance. Nej. Det er danskerbilen med Simonsen i. Det var sorg, glæde, forløsning, pres. En chance, en gang om året, til at få teamwork til at kulminere. Mandag eftermiddag på Le Mans, 6 dage før 24-timers løbet, bliver skudt i gang. Den mest vindende kører nogensinde på den legendariske franske bane er tilbage for at køre sit 17. Le Mans. Det bliver aldrig rutine. Masser af mennesker er samlet og glæder sig til en uge, hvor det virkelig er motorsportens centrum, der er kommet til provinsbyen. 8 gange har Tom Christensen stået som vinder efter de 24 timer. Le Mans har altid været et løb, jeg gerne vil køre. Jeg kan huske fra, da jeg var helt ung. Hvor jeg bliver begrebet, at det er noget specielt, det var på go-kart-banen i morgen. Hvor vi udsatte finalen for at gå ind og se John Nielsen køre over stregen, før vi gik ud og kørte det sidste finaleløb i go-kart. Sådan at hele, alle os og rødder, vi blev samlet, og så var vi inde og se bilerne køre over målstregen i det her meget fascinerende løb. Ladies first. Den 8-dobbelte mester har ofte haft selskab på Le Mans af sin mentor og far, Carl-Erik Christensen. Men dette års løb bliver ikke som de andre. Det ved Tom Christensen allerede nogle måneder inden løbet. Jeg har naturligvis været igennem en hård periode. Så det er 2 år siden dør min mor, og i foråret dør min far. Og det er hårdt at skal bearbejde de ting, som jo betyder alt for en. Min far var mit forbillede som racerkører. Samtidig så var han på den gode måde, synes jeg, han var min motivation, han var min inspiration til det at være racerkører. Han har aldrig været belærende, han har altid været støttet mig, altid. Og netop i år, hvor det skulle være første gang, jeg skulle køre uden ham, så havde vi aftalt, at det skulle blive et rigtig, rigtig godt løb, som han mente, at jeg ville have stor mulighed for at vinde. 2 dage før Le Mans 1997 bliver Tom Christensen ringet op og får tilbudt et sæde. Det var vildt, og det er der så kommer de sommerfuglene og nervøsiteten og finder ud af, hvor stort løbet er, efter man har taget beslutningen. Bilens første kører er Michele Alboreto, en kendt Formel 1-kører, og den på det tidspunkt 29-årige dansker er med til at sikre sin første sejr. Det, at jeg kommer til Le Mans som debut, første gang med teamet, første gang med banen, og så vinder Le Mans, det har givet en utrolig stor genlyd. At stå som debutant og have vundet Le Mans med Stefan Johansson og Michele Alboreto, 2 fremragende Formel 1-kører, i en debut, og så at stå med banner i korten, det var så fedt. På Le Mans summer det af forventning op til årets løb. Kørerne skriver sig ind, ser hinanden an og forbereder sig mentalt på det, der venter. Tom Christensens far er med i baghovedet. Jeg har aldrig haft tradition for, at jeg taler med mine forældre dagligt, men der er i hvert fald et tidspunkt, hvor vi altid talte sammen, og det var efter et løb. Og jeg følte lidt efter prætesten, at jeg havde lyst til at ringe til ham. Og der røg jeg på telefonsvar, og det var helt uvirkeligt. Og det var dejligt lige at høre hans stemme.
Tom Christensen vinder for anden gang verdens mest berømte motorløb. I 2000 kører Tom Christensen for første gang Le Mans for Audi Sport, et team, der får stor betydning for danskerens karriere. Og her er han, Tom Christensen, dobbeltvinder af Le Mans. Jeg vil sige, at efter i 97, hvor jeg faktisk har mulighed for at skrive under med alle fabriks i hele verden, hvor man før i tiden, der var det svært at komme igennem på telefonen. Det var unikt, men at have vist, at man i 2000 havde valgt rigtigt, efter at jeg kan i hvert fald huske, der var nogen, der mente, at det var det forkerte sted, jeg var gået hen. Det var utroligt tilfredsstillende. Kvalifikationen tre dage før løbet sætter Audi nummer 2 med Tom Christensen, Alain McNish og Loic Duval hurtigste tid og starter dermed Le Mans i pole position. Vi har forberedt os godt, og jeg tror, at der var mange, der prøvede at lokke os derhen til at sige, at det ville blive at Audi ville være stærk. Det vidste vi godt ville være, men der var mange, der ikke forventede, at Toyota var så stærk, som da løbet det starter. Det er vi slet ikke i tvivl om. Altså, de havde jo virkelig holdt deres kort tæt, men det havde vi analyseret, og det vidste vi, at det ville være, så det overraskede os ikke. Tom Christensen, synes jeg, leverede en helt fantastisk præstation. Tom Christensens tredje sejr på Le Mans bliver kørt hjem 2 måneder efter, at en ulykke har ramt en nær kollega. 2001, det var virkelig et meget, meget hårdt år. Michele Alboreto, som har betydet så utrolig meget for min debut på Le Mans. Han omkom meget, meget uheldigt under en testulykke på Lausitz, hvor han fik en punktering med høj fart. Og Le Mans det år regner der i 19 ud af 24 timer, så jeg er sikker på, at han vil gøre det ekstra hårdt for os. Og jeg husker, at vi står forstenet på podiet og dedikerer den her sejr til Michele. Det var en hård tid, og det mentalt sværeste Le Mans, jeg har kørt ind til for kort tid siden. Tom Christensen! Dagen før Le Mans møder årets danske kører og de mange fans fra Danmark. Der er rejst til Frankrig for at heppe på endnu en dansk sejr. Det her er ugens sociale højdepunkt. Helt fantastisk at komme og møde jer. Vi kender jo alle sammen godt, hvad vi vil opnå, og målet er. Og der kan vi mærke den energi, og det betyder noget for os alle sammen. Ikke bare de danske kører, men også dem, vi så kører med. Specielt med Loic og Allan, som jo har prøvet det før. Det er dejligt at mærke den stemning og energi. Men det drejer sig om at nyde vejen, og der er lang vej nu. Lørdag den 22. juni kl. 15 går starten på Le Mans, som altid. Og i 8 minutter er det næsten, som det plejer at være. Nej, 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 nej. Det er danske bil med Simonsen i. Det er den danske bil med Allan Simonsen, og det så virkelig ikke godt ud i det. Allerede kort inden i Le Mans, der sker der en ulykke. Jeg følger med. Jeg opfatter ikke lige præcis. Jeg så, at på dashen, der er nogle biler, der er spundet ned i Tarte Rouge. Så kommer der så et replay forfra, hvor jeg så ser, at det er en Aston Martin, der holder der. Og så tænker man det samme, at det er ikke den danske. Det er Allan Simonsen, der holder derude, og det så altså ikke alt for godt ud. Der tænker jeg, så uheldig igen. Lige nu er der ikke så meget nyt at sige andet, end at folk selvfølgelig er chokeret over, hvad der er sket, og ikke har det særlig godt. Så sender jeg en sms til Jacques Nellermann. Det gør mig ufattelig ondt, altså ud af løbet med så kort varsel, og så skrive. Selv lige når der er godt nyt omkring Allan, tak. Nu skal den simpelthen bare hjem, Tom Christensens bil. I 2002 kommer Tom Christensen for tredje år i træk til Le Mans med Frank Biela og Emmanuel Pirro som medkører, og kan for første gang skrive historie. Tag det her, danskere. Jeg er jo helt bevidst om, at man som køreteam med samme biltype
kunne være de første nogensinde, der vinder tre løb i træk. Her er det ternede flag. Tom Kristensen bliver motorsports historisk fire gange i træk i verdens mest berømte motorløb. Året efter i 2003 er Tom Kristensen så tilbage i en helt anden bil og med et andet team hos engelske Bentley. Men placeringen er den samme. Der er en stor, stor tak til teamet. Det er en fantastisk indsats. Og så er det bare en fornøjelse at være en lille del af det. Hvad så? Hvad nu? Og hvad med Allan? Tre timer efter den danske Aston Martin-racer forulykkede på Le Mans-banen, kommer der en officiel melding om Allan Simonsen, den værst tænkelige. Et eller andet sted så havde man begyndt at tænke, at det var slemmere, end det var. Der får jeg så at vide, mens jeg er ved at gøre mig selv klar. Jeg sidder oppe på kondicyklen, og der får jeg at vide. Det er desværre de værste nyheder, man overhovedet kunne forestille sig. Allan Simonsen er død af de kvæstelser, han fik i den ulykke, han pådrog sig allerede efter 8 minutter i årets Le Mans. De lader mig være alene, og det er rimelig kynisk. Jeg er i et løb. Jeg skal fokusere på løbet og prøve at samle tanker. Og Allan og min far drikker en kop kaffe med dem, og der går for et sekund, så er vi helt enige om det. Og der er slet ikke nogen tvivl. Jeg taler med mit bagland, spørger om Audi, om jeg kan man sige fokusere på opgaven, ved jeg ikke at tale med pressen. Og det er lige de ting, det foregår på alt det her, det foregår inden for 10 minutter. Og så fortsætter vi og igennem det her svære løb. Det handler altså om manden i billedet her, Tom Kristensen. Det er bare dejligt. Tillykke med sejren. Tak skal I have, og tak for alle danskere, der har været dernede. Det har været en helt fantastisk formiddag, hvor jeg bare har... Der... Tak. Før Tom Kristensen var belgiske Jackie X kongen af Le Mans, men i 2004 tangerer danskeren X's rekord på 6 sejre. En personlig ting, og det er fedt at vinde så mange gange, og det er jeg også vældig glad for. Men det at se, at jeg måske kan tale direkte i øjnene nu med Jackie X, som var en af mine helt store forbilleder, en alsidig kører, lidt som faktisk min far og Mario Andretti. Det var de tre, som jeg virkelig så op til. And to Jackie X, thank you very much, Jackie. You are right that I'm a lucky bastard. Yeah! There's the leader of this motor race. I Le Mans fortsætter løbet på trods af den tragiske ulykke, og fire timer efter, at han har fået beskeden om Allan Simonsens død, sætter Tom Kristensen sig for første gang i årets løb i sin Audi. Der er faktisk sket det, at Audi nummer 2 med Tom Kristensen er kommet ned i førerposition. Den energi, jeg vil sige, intensitet, der var på Le Mans. Der var mange usagte ting. Man kunne mærke, der lå en helt anden. Og det behøvede man ikke at komme uvidende til Le Mans midt om natten et eller andet sted fra, uden at mærke. Det ville man helt sikkert kunne mærke. Og det var blandt andet hele de internationale. Det var ikke bare danskere. Det var alle, der kunne mærke den stemning. Og den energi, den tror jeg, at vi alle tog med ind i bilen. I could sleep. Ja, nu har fået sig et rimelig komfortabelt forspring i det, at både bil nummer 1 og bil nummer 3 har haft nogle problemer, og har nu et forspring på næsten en omgang til Toyota'erne. Så Tom, han skal ud og arbejde videre, ud og stadigvæk køre stærkt. Selvfølgelig var den intensitet og bevidsthed om, hvad der var foregået. Selvfølgelig var den en del af det. Men jeg vil sige, at i den her situation, der forstærkede den måske bare min fokus på, at det kan godt være, at jeg skulle vinde for min far før.
Men nu skulle det eddersmæk med vindes. Også for alle. Der er en halv time tilbage af Le Mans. Tom, han ligger, hvor han har ligget før. Hvordan har du det? Ikke ret godt. Ikke ret godt, det er helt sikkert. I 2005 kan konkurrenterne og far Carl Erik bare se på, mens Tom Christensen igen er med til at styre sin bil først over stregen. Det bliver ikke meget større, det ternede flag. Tom Christensen for syvende gang vinder af Le Mans. Nu skal vi lige fejre det her. Familien er her, og den gamle er her. Så nu håber jeg, at han kan smile resten af livet, så jeg skal ned og snakke med ham. Tillykke. Tak. Tom Christensen vinder Le Mans 2005. For syvende gang kommer han øverst på skamlen, slår Jack X rekord. Til jer danskere, tak for... Jeg har ingen ord for det. Jeg har ingen ord for det, så jeg prøver med et simpelt tak. I 2008, der var der en intensitet omkring, at nu der er blevet talt meget om, hvor stærk Peugeot var og havde bevist at være og så videre. Så vi var meget, meget intens følelse af, at nu skal vi altså vise, at nu skal vi vinde. Og det var der ikke nogen, der troede på. Tom Christensen vinder sin 8. sejr på Le Mans. Vi havde sagt, at vi gør alt, hvad vi kan, hele tiden. Vi giver ikke op på noget tidspunkt. Tom Christensen kan fejre endnu en rekord. 8 gange har han nu sejret i et racerløb, hvor der ikke er plads til fejltrin. I har været med mig hele vejen, så det her det er en samlet sejr for hele Danmark. Tusind tak. Nummer 8! Ladies and gentlemen, den førende bil med danskeren bag rattet ind til et planlagt pitstop. På Le Mans er Audi nummer 2 med Tom Christensen bag rattet komfortabelt i front med kort tid tilbage af årets løb. Løbet er så langt, så hårdt og så krævende, at man hele tiden kommer i mentale tilstande, hvor man nu skal den have, nu skal man gøre noget mere. Hele tiden tages køre på grænsen, tage chancer, men samtidig så skal man også være i stand til hele tiden at finde grænsen mellem at være dristig og dumdristig. Den her historie, det er en fantastisk stykke motorsport, der bare ikke vil stoppe. Og nu er Tom Christensen lige ude for vores boks. Søndag den 23. juni kl. 15.01 kører Tom Christensen over målstregen efter et løb, der endnu engang går over i historien. Og her bliver det altså en realitet. Tom Christensen gør det og vinder sit 9. Le Mans. Hele ugens Le Mans, det er jo det er fysisk og mental udfordring altid. Det er hårdt for alle, specielt i år. Så når man kommer til slut af løbet, og man kan sige, hvor det som regel er champagnepropperne, der springer, så er det noget helt andet i år. Og jeg vil sige, at den sidste omgang, jeg kører rundt, hvor at de andre biler tager følgeskab, hvor Le Mans er vundet, hvor man bare skal rulle den over stregen, jamen, der følelser, altså jeg vil sige, følelser, de eksploderer i mig. Det er ligesom vandfald, der kommer fra alle fire verdens hjørner. Det var sorg, glæde, forløsning, pres. Der blev blandet, så jeg kunne slet ikke. Jeg skulle have haft rigtig mange ben, hvis jeg skulle have noget at stå på. Det var for min far, men ikke kan dræbe. Det var det sådan, Simon. Jakob Hammerholt har fanget Le Mans-vinder 2013, Tom Christensen. Ja, jeg står her med Tom, som lige får lykønsninger hele vejen rundt fra. Tom Christensen, tillykke med sejren. Hvad er dine tanker om den her sejr? Jamen, det er svært. Der er masser af... Min far, han har givet mig styrke, han vidste, at jeg godt kunne vinde det her.
han er her ikke mere, så det var egentlig til ham, men det, han kan godt vente. Den her sejr, der var til Allan Simonsen. Jeg tror, på det tidspunkt, hvor man er vant til bare at have en lykkelig fornemmelse af lettelse og glæde og stolthed over at være med i et fantastisk team. Og det mener jeg virkelig. Jeg kører for det bedste team. Det var der slet ikke behov for. Den var der bare ikke. You are the legend. The legend. Når dem, man lige har slået, kommer hen og siger, you are the legend, så kan man vist ikke opnå ret meget mere i sin sport. We love you. Yeah. We love you. Jackie Ickx, som roser Tom Christensen. Vi elsker dig, sagde han. Det her, det var en blanding af så mange ting. Derfor var det slet ikke naturligt, men det boblede bare op i mig, men jeg kunne, det var bare ikke som det plejede at være. Jeg sagde til Dr. Ulrik, at hvis han giver mig mikrofonen på podiet, så taler jeg om Allan. Og han fik tår i øjnene, og så tror jeg, der var så meget, der skete så meget. Altså, der var ikke tid til at snakke. Der var nogen, der sagde noget alle steder fra, og det var bare ikke det samme. This victory was for my dad. He can wait for the next victory of mine. This victory today is I dedicate to Allan Simonsen, a great fellow Dane. Det er så utroligt smukt og rørende, at det er meget, meget svært at finde ord for det, der foregår hernede lige i øjeblikket. Le Mans 2013 vil blive husket som et løb, der ikke var som de andre. For en tragisk ulykke og en dansker, der satte rekord igen. Tom Christensen vil også huske det som det første løb, hvor hans far ikke var der, men hvor hans søn var med hele vejen. Det betyder utroligt meget. Jeg er nok den stolteste far over mine børn, og specielt min søn. Vi havde også talt om, at det var 10 år siden, han havde været med, hvor vi kørte for en grøn bil. Og nu var han der igen, og nu var han hovedet højere end mig. Og jeg som ung teenager, der kan jeg selv huske den proces, når man hører om ens bedste forældre, de går bort. Og det var nogle af de ting, vi talte om, for han har været med i den proces. Det er en anden tid. Og derfor har mine vores børn været helt med i den proces. Så det var fedt at være og vise den glæde for hinanden, selvom omstændighederne gør, at der er nogen, der skal igennem og er midt i den tid lige nu. Og det var de ting, vi talte om. I could sleep. I could sleep. Hvis du godt kunne tænke dig at vide mere om Tom Christensens svære Le Mans-sejr og tragedien om Allan Simonsen, så kan du gå ind på tv2.dk, der har vi samlet nogle artikler om det hele. Her tager vi et kig frem mod i aften, hvor der er science fiction med